Prøv at forestille dig at være helt strammet ind, være bundet, sådan at du ikke kan bevæge dig overhovedet. Så er du tvunget til at mærke dig selv. Jeg hedder Helene, og jeg arbejder med reb i forskellige kontekster og måder sammen med mennesker. Nogle kalder det kinbaku, og nogle kalder det shibari. Og kinbaku betyder at binde stramt, shibari betyder at binde smukt. Jeg ser med mit indre for at kunne se hele billedet, altså hendes følelser og hendes små vejrtrækninger eller og en lille reaktion i skulderen eller som jeg kan reagere på. Der eksisterer ikke indkøbslister eller børn eller alt muligt andet man måtte have i sit liv, men der eksisterer bare nuet og min krop og mine reaktioner. Det kan godt være, at jeg er gammeldags med maskulin og feminin energi, men jeg tror på, at vi indeholder begge dele. Og hvis vi ikke gør det, så er vi ikke et helt menneske. Det har ikke nødvendigvis noget at gøre med, at man behøver at være en mand for at binde eller en kvinde for at blive bundet. Det handler om, hvilken energi man træder ind i. Jeg træder ind i den maskuline energi. Jeg har overblik, og jeg har ansvaret for hende. Jeg er handlekraftig. Jeg gør. Nogle gør det for at fjerne fysiske, kropslige smerter. Og ja, det kan godt gøre ondt at blive bundet. Smerte er en gave. Og så lader jeg mig hænge tit. Ja. Fordi nu har jeg bare vundet, når jeg skal få lov til at svare noget som helst. Som samfund bliver vi nødt til at lade være med at tabuisere sensualitet og seksualitet. Vi må godt være glade, og vi må godt være kede af det, og vi må godt have sorg, og vi må godt... Altså alle mulige andre svære følelser og vrede osv. Men vi må ikke føle sensualitet. Det, der har givet mig, er noget, jeg vil ønske, at alle fik en oplevelse af. En dybde og en nærhed og alt muligt andet energetisk, man ikke kan sætte ord på. Ligesom meget som det kan være en personlig indre rejse.